Hey, velkommen til et nyt spil, som hedder Rogue Legacy. Jeg spiller det med den her, fordi jeg har været så sød at få lov at låne den. Nej, undskyld. Jeg har været så heldig at få lov at låne den af Tobias, som er sød at låne mig den. A til at hoppe. Det er første gang jeg prøver det. Så må vi se, hvad det er. For noget. Det skulle være meget sjovt. Og det finder vi ud af. Og så læser vi journal. Det gider jeg altså ikke læse. Det er jeg ked af. Der er mange. Man kan hoppe på dem. Så gør vi det. Hvordan var det så, man gjorde? Wow! Så skal vi lige have dræbt den der. Så gør vi det. Sådan. Det ser jo egentlig fint ud at spille her. Musikken er lidt høj. Det minder lidt om Mario på en måde. Nej. Jeg har sgu ikke meget liv tilbage nu. 8 liv tilbage! Jeg burde ikke spille det, hvis jeg dør allerede. Så burde jeg ikke spille det. Hvad gør man, når man ikke har så meget liv? Nej! Så lige. Press A to move on. Hvad sker der så? Er det meningen, man skal dø sådan her? Hvad er så det? Det er så lige. Jamen, så må vi tage ham jo. What? Nå. Ja, det er smeden. Hvor meget guld har vi? Vi har 180. Vil vi have mana eller liv? Vi vil hellere have liv. 2 gange. Ej, vi kunne have købt. Nå, det kan vi ikke nu. Så går vi videre. Hallo. Måske kan du hjælpe mig. Jeg plejer at være den bedste blacksmith. Den en eller anden dag så angreb monstrene fra bogen mig og stjal alle mine tegninger. Uden mine tegninger kan jeg kun lave lorteting. Hjælp mig med at få mine tegninger tilbage, så kan jeg bygge de fantastiske ting nogensinde. Men det koster selvfølgelig. Nå. Hvad kan du lave? Jamen, jeg har slet ikke nogen penge, så det må vi lige få nogle penge først. Nå, ind. Okay, man skal jo bare betale. Skal jeg give dem alle mine penge, eller skal jeg bare... Jamen, det gør vi. Det er kun 10 guld. Det går lige. Scheisse. Så er der mere krig, synes jeg her. Wow! Hvor er jeg dårlig til det her. Okay. Det kunne jeg godt. Væk. Jamen. Nej, totalt forkert. Men jeg har stadig lidt liv tilbage. Kan man ikke bruge noget liv et sted? Nej. Der var liv der. Godt. Nej. Nej. Og så. Nej! 5 i liv tilbage. Den er også level 35 jo. Kom bare an. Fæle monster.
Ja! Men hvordan... Jeg kunne godt bruge noget mad. Kom bare! Ej! Kom så! Hvorfor er de også så højt level? Jeg er level 3. Nej! Det er den sidste ord. Ej, så er der så mange, han har dræbt derovre. Så kan man gå ind og se. Level 3 bare. Nå, men det er jo så alle de tidligere, eller hvad? Nå. Så tager vi... det er så en pige. Ej, det er lidt underligt, det spil her, men... Nå. Der er ikke noget der. What? Hvorfor det? Hey. Det er ikke noget, jeg har gjort. Hvorfor er det? Hallo? Og man skal give alle sine penge. Hvorfor er det det her? Det giver ikke mening. Det er ikke engang på hovedet, det er også spejlvand. Det er sgu da underligt. Det skal jeg lige have undersøgt. Ej, det er fandme ikke fair, det her. Ja, det må jeg lige finde ud af, om det er meningen. Lige nu kører vi bare videre. Hvad fanden er billedet? Det er også levende nu. Ej, men... Det er jo ikke gokkelok. What the... Det er umuligt jo. Zombie! Det var en god kiste. Og zombie. Men hvad har jeg liv? 22 til at vide til. Det er ikke helt så fedt. Er der ikke noget liv her? Nej. Okay, nu dør jeg nok, når vi kommer herom. Jeg vil ikke gøre noget. Hvorfor vender det på hovedet og spejlvand? What? Nå. Det er sådan åbenbart sådan, når man er en pige åbenbart. Men nu er det ikke på hovedet. Jeg er da heller ikke en pige, fordi... Er jeg en pige, fordi hun har bryster, men hun har en sløjfe hår også, men hun har også skæg. Det er lidt underligt, men vi kører videre. Nå. Så stod der noget med, at man kunne bruge et specialangreb. Hvis man trykker på B, så det vil jeg lige prøve. Nej! Okay, løb! Nå. Så er jeg selvfølgelig allerede kun 10 liv tilbage. Nej! Er det seriøst? Er det seriøst? Ja, så er det levende. Okay, nu skal jeg altså prøve den økse der. Vi gør det på den her. Ja, mand. Det virker. Ja, der er noget galt med det billede der. Der er en lorteøkse. Han er god, ham der. Bare ikke lige så god som mig. Nu går vi nedad. Hvis man ikke tager noget iltskade, så får man en kiste. Ja. Hvad? Så kom der pigger op af jorden. Det er ham den gode. Nu kan jeg godt mærke. Jeg forstår ikke helt det her spil. Jeg forstår ikke helt spillet med ham. Men det var meget sjovt ud.
Og det er da okay indtil videre. Men... Jamen, han virker bedre. Så kunne han crit også. Det kan også være, det er bare mig, der ikke passer nok på. Fuck. Fuck. Jeg har 7 liv tilbage. Jeg bliver nødt til at dræbe ham den store. Ej! Jeg tror, jeg har misforstået det her spil lidt. Det er bare dårligt. Okay. Hvad står der? Take no damage. Godt. Nej! Det er svært jo. Nu op. Hold nu op! Nå. Det var ikke lige mit spil, så det spiller vi ikke mere. Og så stopper vi den bare her, tror jeg. Ha' det godt.